Sini wawa kuis atlak tukina kanga sit sepati pekunan tulingu tu ni nunet sini mekat atwafian ni otni klesit asingi topa suput takwa una mekat tats tu sawut tesani lu finari me akugasit anak pati satutik 10,000 kona kavi sit tegak una tununi tok atoklugu kuda kutet asingi tut isa fi sa wak pautu sasut pokadu tuwa sa anak kisit tisida renak kada tisut inuya katsigi ida renak nuna da renak Idisi masih set, ayuh tu mak, tersasok minus point, so nerumi amma bonusi. Pingwak cicil dah, unam misa omak pu amma, unam misi cini cini pingwak ni, pungi kamu nak pain mana asing tu ni, pungi nan cicini unak amma si unak tersasok tu sawok. Imi kau tu siut tu ni unam mera si masuk ni, pungi kamu nak pasi masuk si semet, si mi final dimut ingat tak tiku mak put, tersenyum so nami final dimut angun niu kumak lucik. Ordning klassit sortlig med dig og gjort mandag nu net til 10,000 kroner nik. Bare sige sig sagt sig om det simpelt imma gør du nil. Klassifister og sørende simpelt er dog sin næse mening at gå i sabbat. Sine wawa quiz er der til på sit med din næste varina. Udlum ikke godt, under mig så sætte sabbat, men i nu mig, nu så mig. Kan ikke tænke ud, at du har fændt en anden sødt ordne at til et år i så et tid. Kan du meget tage op i lidt? Philip. Philip Amma. Philip. Philip Bigot Rinilu til et år går i så et kan ikke tænke ud, at du har fændt en anden sødt ordne af. Signere jeg med Amma med din næse råk bugtes, under min sødt i dag i vand. Der er der så op, at du har fændt en anden sødt ordne klassit. Så lad os nævne til godt. Hallo. Hej. Kan du have tage op i sim? Ja. Annika Trine. Nikke. Ja, Annika Trine kunne nikke dig. Er du ikke lige nok på bjerget? Kan du se sådan noget? Er du ikke nok på bjerget? Så mødt bjerget. Kan du ikke bare lage at se sig ud til nærmest til? Er du ikke på sig ud til? Kan du se du nærmest til? Det er samme du bonus i. Bonus i så meget på. I det sinne minder du skal ikke samme Og kan du tage sig nok matematikke, kan du altid sige, at jeg kan sige dig nok, nu er det nok, men kan du ikke i disse masse sæt. Der er kun en sort, der kan også besøge. Og kan du tage sig nok? Jeg vil ikke nok på, og kan du tage sig nok med dig? Jeg kan godt sige dig, i mig, ni bare på. Udslok sønne. Og giv dig godt på. Kan du også snakke med mig lidt, du siger? Inden 30. december. December inden 30. Kan du sige også? Det man netop kunne have nok dem ikke i dem op på. Når så der bad, kan du så med på ingen nok at du put. Ja ja, nå. Kan du tænke ud at du har fået en ordentlig ad her i bjerg, så man kan på sit dårlig så put. Bjerg så flot, ikke også på sit pusser, men i dem op i dag. Ja. Perfekt, ingen til nok på. Kan ikke tænke ud, at du har fået en ordentlig ad af Paris Service. Kan det ikke lide sødt? Grønlandsk. Nu er jeg på gang. Vi har så flot simpelthen, synes jeg. Og græsuk er mye suk. Kan nok i summa kakpa. Jo, kan lige bare suk. I summa kakpa. I summa kakpa. Jo, kan lige bare suk. Er det ingen parse? Ja. Og så er min sok, kan nok ikke så meget på, at jeg synes, at det er så, kan det bare sok. I det måtte nok det så på, hej. Og så er det bare, kan nok også, toppe, kan nok der så ret andet. Deppe. 1, 2, 3. Tak så meget, det kan vi se jo. Sæt dig, kan nok meget godt tak, tak så meget, når jeg nok så meget, og kan det tak, hvor det klinger, kan vi se. Nå, kan tak så meget, bjerg, kan vi se, penge er jo sak. Apa sa? Apa sa? Apa sa ni? Tekun mat. Ani madiam. Nani si mama? Ada. Tengok tu nak pok. Bunuh si. Desau. Tama tu nasi. Akta. Tokak si nawak si. Kuda kuda. Tengok. Kisit cinok. Hai. Kisit cinok tu ayo na. Matematik. Biar sahlo si mak pasi pasi amam. Apa kuda sahlo ayo na. 60 deciliter, 60 liter, jo. Det er 60 deciliter, 60 liter, jo. 60 liter.
Har du rør? 6 liter. 6 liter, ikke? Det er ikke stikker. Ja. Jeg har gået rigtig godt. Jeg har gået sammen, jeg har gået sådan. Jeg har måttet nakke sagt på, og så er det bad. Der er meget kritik på, ingen nakke på. Nå, så det er ingen, der så på. Kan ikke tænke mig, at der finder åbne en ingen anden sit. Pappa, så er bare rart. Du synger på det. Det er gennem. Bonus si er sip kan ikke bare putte befisen kring dem. Bonus si, det er så at jeg også er sådan der kan så stå på mig. Og kan du tage sådan noget, kan du sige matematik? Kan det altid i nu er kan sige det samfundsfag nu er der noget. Amma du, i det sige mig sådan alle mine viden. Nu bliver dum, og kan du synes også nu bliver det myk. I det sige mig sådan, hvor jeg er også svag. Ej, nu er jeg på sige, når den er rigt, kan se op. Hvad er det? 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 Hvad er det ser du når rinner i 29 jobbunger. Et eller andet nærsøt, et eller andet snutt. Nå, kan du ta så mye til disse? Bør jeg ikke du sanger på seg? Kom ut, du. Bør jeg ikke vi se? Ei! Et søt! Gav ikke, gav ikke, gav inn i hjerte. Nå. Så kartone. Sånn, bonus inn er ut. Nå. Kan du ta så mye? Det kan den. Nu er det rinder. Er unge sløn nok på. Går så vok. Nu er det rinder mod. Du er så oppe godt i magten i bakker på. Nu er det til dagtan og andre. I siger nære andre. I magen i siger andre. Ender du nok søvne, så nære så. Sommer. Nå så. Jeg kan sige det, at du måtte nok det sagt på sommersvak. Så man kan da ud, der er mig til dig. Kunne du nok det bakbud. Sige så meget, at jeg har på sig dig, hvis man ser godt. Angår, op. Det er det, sige så meget, at du sige så meget bedre, at du sænger på sig. Binger jo så kommer nok på sig. Binger jo så der på sig, at det er sig godt. Vi har prøvet sig. 1, 2, 3. Gange tingene, at du har dødt matematik imod, der skal sige til dig, der måtte nok blive grønt til en og sødt. Bare sin hjerte er rært til. Okay, jeg på grønt øjne. Giv sit tit, I sit kan nok meget lukke sig. Det bliver nummer, du har sin nærmest. 12. 12. 12. Et om. Et om, der må komme. Der er meget dappiske mig. Er det ingen parse? Ja. Er det sådan, at du er på kutiner, kan man give sit tid, kan nok makhluk, kan se jo. Og kan putte 12, kan nok makhluk. Ja, ja, det er sådan, at du nok kan sætte på, og så er der bad. Der er meget lidt spring i nakke på sig. Pinguang i nitsinni, og der er sikkert, at du sætte på, der er meget lidt kredt, der er så mødt, men sikkert på en gang på sig. Er man klart, at du kan sige, ikke, når det ikke kan nok på sig. Bør jeg kunne sætte sig nyt, bør jeg slå ikke sætte på sig. Kan jeg lige så åka du sange. I det du binder har lyttet inden, synes jeg. Bonus inden er jo ingen lavet. Når minder er lige ingen nær, så jo er sit. Kan det altid sødt? Kan det altid sødt? Ejner du? Kan det altid sødt? Går det godt med. Jeg vil godt i mig, bare bog. Og hun er på gammel bog. Og hvad er så, når jeg er så? Til mit dag, så er jeg bedt, når jeg er så godt. Hvor kan du ikke se? Ni bedum, og kan du sinde af, se? Jamen, det er bare gange til, og kan du ikke sinde af længere.
Allez, regarde, posez. T'es sept. Ok, ça va, regarde, posez. Où est-ce? Où est-ce? Hein? T'es sept. T'es. Il est mort, posez. T'es sept. On casse une autre, t'es sept. Ripin, ne y'a pas de soude. C'est qui est t'es sept, ni un mot ou quoi d'un. C'est qui est good. C'est qui est put un mot. Tamari tu sih apa kucit si samat di sini nak tut tamam ikut kucit akhirnya sih puing nak ke posi tamari tu sih tegen lah terasa apa kalau tak suami ke kapi kau yang amik numingan nasut keng tinggal tu afe ni sudah nama singgah bisa tu puing kau sih si sama sah beri arah niat. Nelurang lagi dalam sek angkat tas mesti min kongiran nasok. Apa kunci sahku itu inuaya kacigi dalam mutung esumik nelurang izuk inuaya kacigi dalam kanu isu makam nasok. Samfons fei. Ap? Apa kunci ayuna? Idin niak cida dalam mut narek kersu isok kanok atau kapa? Kena. Oh, emat. Amnao. Il est niat cidan dong, c'est non? Il est niat cidan, on monte n'arrive que sur son canot à trapper. Le milah qui n'a pas ce que j'ai à dire. On peut marcher sur la rue n'est le nego. Ici quoi? Quand nous y courons pas. Sors. Où le signe? Ok, am. À qui n'y a pas à regarder ça? Il est niat cidan, on monte n'arrive que sur son imma ici n'a qu'à t'avoir. Kan om mak atas kapa. Ulti ni mungkin mulia kan nak kapet. Ia mok pok. Kira. Terus ikut cut. Berkuah sih nawet. Susah. Aci mak tanya berkuah nak sukuit. Kan tak percaya ni. Ulti ni mungkin mulia ni. No. Aci tu memang nak. Aci sih nangis kusyuk. Aku senang nak sih. Tes kini sudah pok tes saya orang tu mungkin ingat. Aku pok tu tes saya pok Nivi Olsen. Tama ni sudah mesekut untuk melihat sungkit tiket tak pok pok tak suamut. Si saya mungkin punya ratut. Nombingan nasut kengi tinggal itu afin at at. Maklu sunik punya ratut. Apa kucit? Ili kita lah leka. Pingwatu sengok dah, ungalah senga. Mesekut pingwatu sengok put, damai sulumikut pingwat. Nuni lah tu kasih am, sami susah put. Nesu ketet pingasut pare mereka. Tes tu nombin ni, damam asing put kisah asing itu maklu put. Tes yukerap maklu nik, ada asal tu tes isok. Ayana, tanah akan niat tu saya suar sotamin nasok. Kau tak somit pasi nak pa? Inukat, imarun nesukatat. Inukat, inok si tangan ni tak put. Si utamik numit nesukat tak tak put, dah. Imarun kau tak tak put. Ayo na, isi. Tukan uji baga. Seni ini put aku makhluk. Yukerit, kau yang mak pasi isi sotamin nesok. Ada teruk. Ya kau isi. Tapi setiap makan saya. Tekanlah, siflok. Puna. Aku. Kau ingin copok? Terseru air lah. Kau kena ingin nak pok. Apa sah? Tekanlah. Puna. Aku. Kau ingin copok? Air lah. Si memang kekalan tu. Uam dari walau pasok mil, sok mil. Am pasu atau apa? Dah tak kena. Pingin sah tekan dah. Kekan. Kekan itu. Hai. Ada apa kompat? Ya. Sok sok. Sama. Oh. Una. Kau ni copok. Ayo na. Ayo na. Nih kita. Terus ada siapa kau pasim? Biar pasim. Sok siapa? Kekan itu.
ni pido makulus na ako si nakpasan yung mga ilaw ha kakaklok kakaklok kakanitok kakopat tama rin tutik matawag tutik kakopat at ako mi kaltaksong mood inoksitasin na nasa inukanik at ako nakakak siyo matusin na ako siyok talimato siya si puingin na siya si pero kami si ay ko nasugatot kakanut idiwaka isok yukito sen yan irakput isi nato ako sa ayat si silo kayo tagad na una ay akong itsopok ayun na kakani apa sa tama dito tagad na apa sa Samok, unawa. Kokkipat, tutulis yung nakto. Kokkipat ko siya, da siya, tapos ipungin na sas. Kapot. Siya takungin ako sila. At sana na ko, wangan namin ako kata, iminun ako at sa katang. At sa kokpas, pingin siya ako. Kasi wang makto ako pa, namin ako nga, ilis na rin siya. Imin na yung at siya. Okay, kapaswak. Tekan na, pingin siya. Ha? Una. Kanito. Kokpok. Makto ako pa si, si sama sa tusago po si, kokpis siya usiyok. Tusa. Pungin na sa si. Tekan na, si sama sa. Samik. Una. Kung itopok. Da-da-da-da. Tapos ayaw na. Ayok tok. Ayaw na kotok. Okay. Ayaw na isok. Pihak kayo siya. Nakadarok po siya. Ako siyok. Ayaw ka siya siya. Kung ko siyok. Damas siya. Ako kanil takay ka siya siya. Tekan na. Kukanitok. Kukanitok. Ano yung pat? Puingin na siya ng tujik. Ako pat yun. Kakaswit, pito ay swa ati. Dama rin tutik, kaltak swa mit, pungin na kiput. Dama rin tutik to. Pungin na kamik, kaltak swa mit. Fem pungin ka na tutik, no mi kang itingo at wafin ot na Dos, point. Apa kutit, asing itok pa siya put ino no mi, apa kutit na kaksin na sut. Ida hiyo, kaltak swa mit ko wagot, ot na klasin. Dara ko sa hiyo. Kutit na sa pagkasi sa ila tokik. Pasi wis ora tika. Oke, fosto versia. Tamat kelali. Tamat tengo kelali wud. No, kan singo eto fen open at. Tekan na. Ei, ta. Ei. Apa det tok det sas. I disse masse set. I disse masse set det sas put almen viden. Bjørk, kan sima sas. Og når børnene går på, apel kulu ayo na imag ni pakakpok. Asak numi ang utit isik kami aksan na kani nunat sinipisak tengok ni tutik kikut na mo chungok bet. Nisungo. Nota fo. Nisungo man in nota fo. Nisungo na. Nisungo no nota fo. Sumiyo pa ma. Ilulang mo. Ilulang mo si Lucy. Aw. Uwag ilulang mo. Ilusin nung mga pulsa. Ilo mo tunak sa pok in order phone. Ilulang mo na tungwa asa nunet sin isik kem aksa tujik pisak tengok niyo nami. Ano chini? Pisak tengok ni chot tujik pamo tungo put. Ako pa tama tujik asa tanya siyo. Tegen na. Ani siya tek. Ano ito na pok kifia pa ako pa kasi. Chill. Dokhak. Tegen na. Inuya katigida rinak dan nan nakhsaw suwak inuya katigida ram tunga sumik atuk pemik tu jaqam ni session pia samne atsi akini artu saas qortumik kigullormik nivi ulsin eqqartuatsi massakut nunatsinni kumunit qassiuppat
ati ilanngulluit taarusukkussuit tusaasinnaasitsin oqulussinnaagusaamma panoq sisamat ayngullinnarpor sisamaapput tastaanapeqqutiinarmat sisama qassiunersut sisaman oqaarsi ilumorpor tassaasut qaasuutsup kumuunia qeqqata kumuunia kumuuleqarfiksermersoq aamma kumuuni kuyalleq taamaalisutik qeqtarsormiut puinginnaqqipput taganna no appassaarniartaaqalissaasi kingillinngu atorfin ortni a puingisi suli allangoriasaaruissuarsinnaapput piaqaqavisi taganna Nous n'avons rien à Geography. Bien, très bien. Mais il n'a pas de temps. Il est ici à Asia, il est ici à Nitok. Il est ici à Nitok. Il est ici à Nitok. Mais c'est que le homme n'a eu à faire une rattop. Il est ici à Nitok. Kan ini semua kapit? Kalau tak suap. Kalau tak suap, aku susu yang masih. Bunda misi sih, nuan nasi pun. Tapi si mam nuan nasi. Nah, aku susu cero, aku susu tak kotor tak samat. Kalau tak suap. Ii, tak sah dapat. Tak tipu sih suap kan mah? Ii, tu, tre. No. Apa sah sih? Ini sih apa sah tu sengok pun sih. Kita nak tunggu kemah. Kalau tak suap mute, biar kami sih. Sho, taganna. Oqaluttuarisaanuq apeqqullu oqaluttuarisaanum tunngasoq aayuna. Auna peqerparput aayuna. Angut qasmuusinimik kinguliyalik. Nunatsinni paasissarsioq paasisassarsiortartuusimasoq qanoq ateqarpa. Kunut. Kunut. Kunut Rasmussen. Kunut. Kunut Rasmussen. Akissutigaarsi. Angut Rasmussenimik kinguliyalik nunatsinni paasisassarsiortartuusimasoq qanoq ateqarpa akissutigivaallu. Kunut. Kunut Rasmussen ilumorlinnaqqissaarpoq. Kakasuit, kertasomit, pilisupet. Tessa, ni orde trai dortarsimaunik. Karasat, sulit korsina, semak posi kunak pok. No, numit, berakit tu sengok posi. Kasi sama, pingai sa. Pia kau isi. Suka tak keluar nasi asi. Juli amit, suka tak sakit tau supet. Kisah numit, atau waktu isi. Numit, sinok tuit. Kengsing atau fani orde. Tekanlah. Masuk pun yang kena tosius, kisah kisah macam kisah tosius sama tak kena. Oka lu tua saya nombi kesan sahut, apa kau cuma lu tulia imak kami. Alnet kena tisuis ya, sepanjang day, kanok dan kau takpet. Kanu ka? Apa kau cuci tisu alnet kerana tisu itu sepanjang tayar kanu tayar nak takpet. Alnet kerana tisu itu sepanjang tayar kanu tayar nak takpet. Aku senangi kau suka muka senang sih. Nuira kucit. Nuira kucit.
Nu er der kortet. Det ser amma der nok der på. Nu er der mødt. Jeg ved nu er der kortet. I det måske nok så på godt der så mødt bitte så et til. Der er meget lyst til. Binge sammen sinne. Der er meget punge nok på sig. Nu mødt. Avarer for nærmere ikke om at kommer der sin nærmere rotte sig. Så det man med din nærmere på sig. Kan ikke tænke at ordne at. Det kan der nok der er det sig. Så gæt du. Ai. I det var tit så jo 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 så på sit bitte så så at nemme nok stå på sin nas. Matematik. Matematik det så. I så så yes. Matematik. Har du kunnet ævne? Så vi minok 4900 gram i makaronit helium 0,5 kilo. Salt og rimander over. Så vi minok 4900 gram nok i makaronit helium med 0,5 kilo. Salt og rimander over. Helium 0,5 kilo. Er det ingen bad? Ja. Og mit toppers. Det sa også, så vi minder 4,9 kilo. 4.900 gram til 4,9 kilo. Helium er en halv kilo natten. Nå, så kan det bare sige, at jeg ikke tager. Er ingen løn af bort, kan jeg ikke tage? Vi slår et til. På ingen ingen toppers. Så der så mødt. Når kan der nærte, er det særlig. Så jeg bare er alt, og kan nærte. Frikast, hæ? Og det tør jeg nok, hvis jeg tør tør sammen med bog. Tør tør sammen. Bjerg, kan vi se? Kan jeg gøre lidt af noget tid? Kan jeg godt tage put? Om det er mye gode, så godt tage tut. Sim sol. Ni bidder mig, at du synes nu, så jeg begynder at tænke på, kan jeg gøre lidt af noget tid? Om jeg godt tage put? Sådan en anden. Am nemmi so qattaq bat. Akis ndami si. Akini atta ya kani sasi. Ya. Ami ya. Kadu pasi ke siuk. Amo cho kaya qattaq ta ma ibut pamek. Umi ya. Jeg kan sætte den om i det måske nakke sabok. Der er meget tæk på ingen nakke på, og når min nakke lukker mig godt, gør der så meget ordentligt klasset, og når min vej kan ikke lignere, at du har fændt mig noget med ordentligt at. I det sidste, man putter mig død, kan ikke lignere, at du har fændt tre point er klasset, gør der så, at du har fændt ordentligt klasset, giv så gør der på gør tre, ses. Ni point. Der er meget lidt at tage sig, under mit stedet der er lidt snit pointen, at du har til i vok. Det er sikkert, at du har findingen også ordentligt lidt sit. Ni pointen med dig. Der er meget godt dog, og slet mit godt grønner, der er godt på ud. Er jo nær i det sit. Er på det dog. Binder det så sig ordentligt lidt sit. Ordentligt er gang i ting, hvor du har findingen også sit. Klasse sit snit, når vi ikke har nær sig. Under. I det sikkert, at du har findet ordentligt lidt sit. Under til jo meget bare se, når sig jo kommer på bund. Det støder du en gang. Klasse sit navn, når vi ikke har sin nær sig på. Vi ringer sådan nærmest sig. Udlum ikke kunne sige, at når jeg bruger med det, er det ikke kunne sige, at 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 det ikke